things melancholically beautiful about the world. The rain locks us in and greets the candles burn and I eat your morning bread. Silence and the weather come and bend sad. I'm every bit as frightened as you, and I'm not in control. I'm not in control, and the knife did cut and find its way through. And I'm sorry, I'm not in control of things that I do. Mest monitorerede gletsjer i Østgrønland, når vi snakker massebalance, vi snakker afsmeltning, vi snakker opmåling af ferskvands afstrømning. Lytter til vores podcast, de kender selvfølgelig godt historien, men alligevel, bare for en god ordens skyld. Hvorfor er det der sådan? Hvad er det der? De her overordnede tematikker, og så går man ud i de her arbejdsgrupper første gang, man mødes cirka, laver man så efter en års tid, det vi kalder et første ordens udkald. Og så ligesom prøver på at komme... Kommer klimakrisen til udtryk på forskellige konkrete måder? Jamen altså efter min PhD på Københavns Universitet og efter min feltarbejde både omkring særligt på takken der. Hej alle sammen, velkommen tilbage ud i skoven. Jeg sidder lige her ved et af mine højbede, som jeg har bygget. Tre stykker af her, som nok er her, jeg kommer til at dyrke det primære min grøntsager her i den kommende tid. Bedene, det består af lærketræ. Det er nogle lærkestammer, som væltede i den seneste storm her i vinters nede hos min nabo. Og så fik jeg lov til at skære dem ned med en motorsav, og så gav jeg 200 kroner for dem, og nu har jeg tre højbede. Så det er ret perfekt. Og lærketræ, det er godt, fordi det indeholder en del harpiks, så i forhold til, at stammerne ikke begynder at rådne, så er de rimelig resistente over for det. Og så passer det jo godt til huset, som jo også er lærketræ. Så det tænker jeg, det er en god del af fortællingen om de lokale ressourcer og tingene, ligesom sådan, at man, hvis man vælger de rigtige materialer, så kan de også holde længere tid. Og så har jeg så de her pinde i, som er, pilegrene. Jeg har nogle piletræer heromme bagved, som så skal være et form for skelet, så jeg kan lægge noget hvid dug henover, så det ligesom kommer til at være en drivhuseffekt inde i bedene. Så. Og så bedene selv, de er fyldt med kompost ud fra genbrugsstationen, som jeg så har blandet med det her rimelig sandet jord. Så nu får jeg lige se, om det kan holde på fugten, eller om jeg skal have blandet noget mere i, der holder lidt på fugten. Så jeg skal i hvert fald også lige have puttet noget kalk i, sådan at det kommer et nogenlunde niveau, sådan at jeg kan dyrke de fleste planter heri. Men jeg kan ikke dyrke alle mulige planter, fordi jeg har faktisk kun sol, som der er lige nu, omkring måske en 4-5 timer i løbet af dagen, sådan mere eller mindre direkte på bedene. Og det er jo, fordi det er en skovhave, og jeg er jo inde i skoven. Og herover mod sydvest, må det blive, der har jeg nogle rimelig høje træer, som solen lige nu er ved at gå lidt ind bagved. Det er derfor, jeg sidder lidt i halvskygge nu.
Solhøjden kommer til at være lidt højere senere på sæsonen, og så kommer der til at være lidt mere sol hernede i lidt længere tid. Og måske jeg lige fjerner halvdelen af et birketræ, sådan at der kommer lidt mere lys ind. Men ellers er mit princip jo ikke at fjerne nogle træer herude, og så prøve at tilpasse mig forholdene, som de er herude. Men det betyder så også, at der er nogle planter, det giver mening, at jeg dyrker frem for andre. Og man kan jo finde nogle planter, som er relativt skyggetolerante. Og det kunne jo være spinat og asparges og grønkål. For eksempel kartofler også. Det kommer jeg til at have i et bed for sig lidt længere henne, hvor der kommer til at være en masse hestemøg ned fra en anden nabo. Men det er noget, jeg lige skal finde ud af for ligesom at få nogle bede, der rent faktisk passer til, at jeg er en skov herude. Og nu har jeg haft en kolonihave inde i Aarhus i mange år, og der har jo været fuld sol. Så jeg skal lige vende mig til at have have på en lidt anden måde. Så derfor har jeg også været i gang med at grave bærbuske ned, men det skal vi lige overse lidt på nu.